Hej. Sorry. Undskyld, jeg spillede lige Fire Emblem Engage. Velkommen til Nintendo Talk. Skal vi gerne melde det her spil? Det synes jeg. Først og fremmest så vil jeg lige starte med at sige, at Fire Emblem-serien er aldrig rigtig en serie, jeg egentlig har dyrket særlig meget. Første gang jeg spillede det, det var til Nintendo GameCube, og jeg blev meget overrasket, fordi normalt er jeg mest til JRPG-platformer, Metroidvania, adventure-spil. Men det her, det er jo et taktisk-strategisk spil, så det faldt lidt ud for den genre, jeg normalt spiller. Men dengang, jeg har været omkring 15 år, tror jeg, og jeg begyndte stadig sådan at finde ud af, hvad er for en slags gamer jeg er. Og jeg blev meget overrasket over, at denne her type genre faldt i hak med mig. Så jeg var fuldstændig solgt og tænkte, jeg glæder mig til at se fremtidige spil i serien. Så kom Wii U-udgaven af Fire Emblem, og det connectede ikke lige så godt med mig, men jeg synes stadig, det var godt. Det var en lidt mere flad historie, og kampsystemet var heller ikke lige så godt, som det var til GameCube-versionen. Men det ændrede ikke på, jeg synes stadig, det var godt, så jeg var meget nysgerrig for fremtiden. Så begyndte spillene at komme lidt mere til håndholdte spil, til 3DS og DS, og jeg stoppede egentlig lidt med at spille dem. Så det var først, da det Fire Emblem Three Houses kom til Nintendo Switch, jeg prøvede serien igen. Jeg ved, mange elsker Fire Emblem Three Houses, og det er også et fint spil. Jeg synes desværre for mit vedkommende, at der kom nogle elementer ind i spilserien, som jeg ikke var den største fan af, som der gjorde, at der kom en mærkelig følelse af tidsfordriv for min smag. Og jeg ved godt, at nogen synes, de elementer med, at man skulle mødes med folk og snakke med dem og bonde og få bedre relationer til de forskellige karakterer, gjorde, at man blev mere knyttet til dem. Jeg var begyndt at stille et spørgsmålstegn til, er den her serie noget for mig mere? Og jeg var i tvivl, men så jeg Engage, som der blev fremvist til Nintendo Direct tilbage i september. Og jeg blev ret hype, faktisk. Fire Emblem. Nice. Fed Arstein. Musikken. Nice. Det ser godt ud. Fire Emblem hvad? Engage. Jeg blev sådan der, okay. Det her, det ser interessant ud. Det er meget farverigt. Der er meget fokus på kamp. I like this. Og så ligesom om det skubbede lidt ud af mit hoved. Jeg kan ikke lige tænkt over det. Så lige pludselig er vi i januar 2023, og spillet kom i den her måned. Og jeg var sådan lidt, nå ja. Spillet kommer nu, og jeg havde ikke sådan rigtig tænkt så meget over, om jeg skulle købe det, og nu endte jeg med at få en collector og giveaway og anmeldelseseksemplar. Jeg har gennemført det på under 14 dage, og ja, hvad synes jeg om spillet? Jeg har gennemført det jo allerede, så jeg må jo kunne lide det til en vis grad. Lad os snakke om Fire Emblem Engage. Fire Emblem Engage er et meget smukt og farverigt spil, og jeg vil gerne understrege meget tydeligt for jer. Det er et meget favorit spil, hvilket jeg virkelig elsker. Og miljøerne går fra smukke landsbyer med blomstermarker og vindmøller til snebeklædte bjerge, til storslåede slotte og vulkanområder. Alt popper, især hvis du spiller på en OLED. Dette spil er det perfekte håndholdte spil, selvom jeg normalt mest spiller på mit TV. Jeg elskede at ligge inde i sengen med min OLED i hånden og lige tage en ekstra kamp før sengetid. Problemet var bare, det blev ikke blot en ekstra kamp, men mange. Og tiden forsvandt fuldstændig for mig. Jeg var jo meget i tvivl om spilserien var noget for mig efter Three Houses. Og det lyder lidt mærkeligt, hvorfor jeg snakker om Three Houses igen, efter som det her er et Engage review. Men det er fordi Engage formår at gøre noget så godt, som jeg manglede i de tidligere spil. Jeg har stor respekt for Three Houses, fordi det fik mange nye fans ind i spilserien, hvilket jeg synes er dejligt. Men mit problem var bare, at grundelementet ved Fire Emblem for mig er kampscenerne. Det strategiske ved kampscenerne. Og det blev tonet meget ned. Der blev implementeret mange nye ting. Men det er ligesom om, at det overskyggede grundelementet ved Fire Emblem for mig. Fint nok, hvis der kom de nye ting, og de stadig bevarede den stærke del af spillet. Men det er ligesom om, at de glemte lidt den del. Miljøerne var kedelige. Det var slet ikke lige så meget strategisk ind over måden, du skulle rokere rundt på dine karakterer. Og der blev bare lagt fokus på nogle andre ting, som jeg tænkte, okay, serien er nok ikke for mig mere. Så kommer Engage, og de gør det simpelthen så godt med gameplayet. Gameplayet er top notch. Men har de så fjernet alt det der farming-del, eller at man skal bonde med de andre karakterer og drikke kaffe og te og sådan noget og give gaver? Nej,
Den del er der stadig, men virkelig nedtonet. Og så har kampscenerne virkelig fået hovedfokus. Der er dog en lille ting. De har jo stadig bevaret nogle af de der elementer fra Treehouses. Og de er blevet tonet ret meget ned, hvor jeg kan komme helt ud derover og tænke sådan der, de er næsten ligegyldige. Og det er også en af spillets svageste sider inden for gameplayet. Det er, at der er stadig mere, man skal give gaver til nogle af karaktererne. Du skal stadig passe en hund, som du skal pleje, og snakke med folk efter en kampscene. Det er meget, meget kort vej mellem hver kamp, men det er der stadig, og det er bare svagt den her gang. Så jeg vil næsten hellere have, at de undlod at have den del med, eller gjorde sådan, at Fire Emblem-serien blev delt op i to dele. At der var et, hvor der var lidt mere fokus på at connecte med ens karakterer ved at skabe relationer, og en anden, hvor der var mere hovedfokus på kampdelen, som jeg er størst fan af. Men her, der bliver det sådan lidt, okay, vi bevarer stadig nogen af delene fra Fire Emblem Treehouses, men ikke fjerner det helt. Så det virker lidt underligt. Men jeg synes, det tog ikke så meget fokus. Der var jo meget hovedfokus på kampscenerne, så jeg glemte lidt hen ad vejen, da jeg spillede. Og til sidst må jeg indrømme, så begyndte jeg også at skippe nogle af de dele, fordi de var ærligt talt ligegyldigt. Du kunne stadig adoptere nogle dyr og farme dem, og så lage en høne noget æg, som du kunne bruge i kampscenerne, men ærligt talt, man havde ikke rigtig brug for det. Så jeg ville næsten hellere ønske, at de valgte om at gøre enten eller. Men de valgte stadig at bevare nogle af de få ting, men tak fordi hovedfokus på kampscenerne forblev i Fire Emblem. Jeg snakkede tidligere om de mange flotte og varierende miljøer, du støder på under din lange rejse, hvilket er en fryd for øjet. Dog er det ikke blot smukt, men det suveræne vanedannende gameplay gør også brug af miljøerne. Især i den sene ende af spillet. Du oplever tidevand, som stiger, der gør, at din karakter kan bevæge sig færre felter næste træk, imens der er højvande. Medmindre du har en kriger som op i luften. Du kommer til sneområder, hvor leviner kommer væltende ned over dig og skubber dig tilbage. Medmindre du søger i dækning bag en sten. Du oplever meteorregn, magistråler, som giver selve kampscenerne meget intensitet og dynamik. Jeg har spillet Fire Emblem Engage med permadeath, og det kan virke brutalt for nogen, at når du mister en karakter under en kampscene, så er de døde for good. Jeg vil virkelig anbefale jer alle sammen at spille med permadeath. Det gør simpelthen strategien og det taktiske ved spillet så meget mere intens, episk, og du får bare en fantastisk følelse, når du ender med at komme igennem, og alle lever stadig, og du bonder med dem. Og ja, jeg endte med at miste 3 karakterer. Og den sorg, da jeg mistede dem, var ubærlig. Men det gjorde virkelig også bare, at jeg indled mig så meget i spillet. Og det er ikke lige så brutalt som i de gamle Fire Emblem-spil, fordi du har fået en timeshift-stone, som gør det. Jeg vil næsten sige, hvis du ikke spiller med permadeath, bliver Fire Emblem Engage næsten for nemt. Fordi du har mulighed for at skrue tiden tilbage. Så hvis du ender med at lave et forkert move, hvor du ser en af dine karakterer dør, så kan du skrue tiden lidt tilbage. Hvis du nu, som jeg, på den anden sidste kamp, endte med at bruge 2,5 time på at klare bare en enkelt kamp, fordi det blev så intens, det blev svært, og jeg vil have, at alle skal overleve, så kan du godt ende med at komme ud i slutfasen i en kamp, hvor det bliver så intenst, at din timeshift stone ikke kan spole nok tilbage til, at du skal spole sådan 40 minutter tilbage i gameplay-mæssigt, hvor man bliver sådan lidt, så er det ligesom at starte helt forfra. Og det har jeg ikke rigtig lyst til, så man prøver at kæmpe lidt videre, så du kan faktisk godt ende med at blive stillet skakmat med en karakter, som ender med at dø. Og det skete for mig 3 gange, hvor jeg tænkte, okay, sådan er det. Jeg har valgt at spille med permadeath, så jeg lader den her karakter dø. Og det gjorde også, at jeg kunne indleve mig lidt i verden, fordi du får masser af karakterer. Især hvis du også laver sidequests, så får du mange nye karakterer. Og jeg begyndte at holde af dem. Jeg blev ked af det, da jeg mistede de 3, jeg havde. Og det gjorde bare, at den ene kamp, som der varede over 2 timer, jeg lå og tænkte, okay, hvad nu hvis jeg rykker den herover og deler den op her? Hvad? Det er godt, jeg har en magiker herover og bevarer en bueskytte her. Altså, det blev sådan noget kringlet, hvor jeg nærmest sad og tænkte, okay, sådan. Og det fede ved Fire Emblem Engage, det er, at du har nogle ringe, som du kan putte på, hvor du får mulighed for at lave engage, hvor der er nogle gamle karakterer, gamle Fire Emblem karakterer, der kan fusionere med dig, så du bliver ekstra stærk, for en ny ability. Den del synes jeg er super fed, fordi det er en virkelig fede, unikke, speciel move, de kommer til at få, og du kan sætte den på alle karaktererne. For eksempel, jeg har brugt rigtig meget en kvindelig bueskytte, som kunne skyde med buepil cirka
8 felter frem, hvilket var super fedt. Sørg altid for at have mange magikere og bueskytter på dit hold. Det kan jeg anbefale. Men hvis du formåede at lave engage med hende, og hun fik en af de rigtige karakterer, som der passede til hende, så kunne du gøre sådan, at du kunne tage din bue og pil og skyde en fjende, som der var 30 felter foran, hvilket virkelig kunne gøre, at du kunne planlægge en meget smart og strategisk måde at kæmpe imod de svære fjender længere op på banen. Så kunne hun nå at recharge og lade op, så hun kunne gøre det en gang til, fordi der skal gå lidt tid, før du kan bruge en af de der special abilities en gang til. Og det gjorde sådan der, okay, jeg skal sørge for her i starten at ramme en af de her karakterer, som der virkelig, eller en af de her fjender, som der virkelig, virkelig svære. Og så kan man ramme nogle områder og felter, som der gør, at du bliver lavet hurtigere op. Og på den måde, så kunne man bare stå og bruge hende til at skyde nogle af de svære fjender længere op på banen. Hvilket var super fedt. Det gjorde, at der kom et nyt strategisk twist, hvilket jeg virkelig var fan af. Derudover, så er sten, saks, papir elementet også tilbage i Fire Emblem Engage, hvilket var fjernet i Treehouses. Hvilket betyder, at svær, hvis du har en, der bruger svær, så er han stærk over for en med økse. Og en med økse er svag over for en med svær, men til gengæld er den stærk over for en med spyd. Og en med spyd er svag over for økse og stærk over for en med svær. Så det laver sådan en trekant, sten, saks, papir element. Og det gør bare, at man også skal tænke meget strategisk igen her. Og det er et af de elementer, der gør, at kampscenerne bliver så dynamiske og intense. Jeg var medrevet, og jeg sad langt ude på natten og spillede, og kunne slet ikke slippe det, fordi jeg var tilknyttet så tæt med de karakterer, jeg ville have, de levede. Som altid, så ved I, at jeg har en sokker for musik i spil, og Engage brillerer igen her. Man får lyst til at gå i kamp med den intense melodi, og når du går rundt og samler materialer ind og snakker og samt bonder med dine karakterer, er musikken rolig og afslappende. Og jeg bliver nødt til at sige, the final battle music er episk. Selve præsentationen af spillet er bare spot on. Animationsscenerne er fuldstændig kæbetabende smukke, og ens worldmap er bare hyggelig at kigge på. Hvor ens tanker drømmer sig frem til, hvor ens rejse fører en hen. Jeg snakker virkelig positivt om Fire Emblem Engage, og jeg har også haft en fuldstændig magisk rejse med det spil. Det er sjældent, jeg kan gennemføre et spil så hurtigt, uden at føle, at det er på grund af tvang. Jeg var bare revet så meget med ind i spillet, at jeg kunne ikke lægge det. Jeg sad bare og spillede, og jeg skulle hele tiden have en ny kamp, ny level up. Så I kan måske tænke, er det her bare det perfekte spil, Daniel? Det er virkelig, virkelig perfekt på mange områder, men der er et element, der virkelig, virkelig ikke er godt. Og det er lidt ærgerligt, fordi med det her dybe kampsystem, ville det være lækkert med en rigtig, rigtig god historie, ikke? Damn son. Historien Fire Emblem Engage er mildest talt pivringe. Det er ikke godt, og jeg vil sige sådan, at spillet starter ud med at give dig en motivation til, hvorfor du skal på den her rejse. Men det er bare så klichéagtigt, og man har set det så mange gange før. Og efterfølgende, så går den bare sådan en rute, hvor det hele virker bare så åbenlyst. Men hold nu op. Meget af det er virkelig, virkelig dårligt, og en dårlig historie er ikke alene det, der gør, at det hele føles bare akavet og wrong, og oh my god. Kan I huske, hvor meget jeg roser Noah i Xenoblade 3 for hans voice acting? Jeg siger, give that man a Oscar! Jeg ved godt, man ikke kan få Oscar i det spil, men giv ham det alligevel. Her i Fire Emblem Engage, der vil jeg sige, ens hovedkarakter kan man selv vælge at give et navn, og jeg har bare kaldt ham for Daniel. Jeg har valgt mandeudgaven. Og jeg vil sige, giv ens hovedkarakter i Fire Emblem Engage en Oscar for den
dårligste voice acting, jeg nogensinde har oplevet i et spil inden for Nintendo. Det er mindblowing, hvor dårlig leveringen er for især ens hovedkarakter. Og lad mig lige sige sådan, der er ikke nogen af ens karakterer, der har god voice acting. What's the matter, Corin? What do you mean? Having ties on both sides of a conflict. That would be a hard way to live your life. I don't know how I'd make such a big choice. It's possible a significant... Men man kan sige, at det er svært at lave god voice acting, når man har et forfærdeligt manuskript. Og ja, man har godt hørt det fra andre anmeldere, der siger, at voice actingen og historien er ikke noget specielt. Men vi skal også lige understrege, at manuskriptet er virkelig, virkelig dårligt. Virkelig dårligt. Det er sådan på randen til, at jeg var næsten ved at skippe nogen af cutscenesene, fordi jeg var så ligeglad med historien. De formåede næsten at tage mig ud af oplevelsen i Fire Emblem Engage. Og selvom jeg roser meget animationsscenerne inden for Fire Emblem, så er selve cutscenesene, som er i spillet, hvor det er ikke på samme måde animation, men mere der, hvor de bare står og drifter og snakker sammen, det er bare ikke særlig godt animeret. Det er meget sådan der... Tager så hovedet sådan her. De samtaler, de har mellem hinanden, er bare slet ikke flydende. Jeg ved ikke, hvad der er gået galt, men det er virkelig gået galt. Og jeg kan være sådan der lidt... Jeg går mest op i kampscenerne i spillet, og jeg går mest op i stemningen og musikken og den slags ting. Men jeg synes jo også, at historien og at jeg kan indleve mig i karaktererne, har en stor del til, at det hele kommer til at føles meget episk. Heldigvis så føles karaktererne meget episk, når du er inde i kampscenerne, fordi der er en sød lille animation, inden du angriber, hvor de bevæger sig, og kameraet zoomer ned, når du skal angribe, så jeg får alligevel følelsen af, at jeg kan indleve mig i de her karakterer. Men uden for kampscenerne, de formår virkelig prøve at gøre sådan, at jeg kan indleve mig i karaktererne eller historien, og det gjorde de også. Det er en kliché historie, og den prøver at ramme nogle tangenter, hvor man skulle prøve at blive følelsesmæssigt ramt. Og det sker i starten, og det sker også i slutningen, men slutningen er så cringe. damn. Men alt i alt et formidabelt, fremragende spil, hvis du tænker på gameplayet, hvis du tænker på musikken, hvis du tænker på verdenen, hvis du tænker på jamen, hele måden spillet er sat sammen på, er bare lige det, jeg ønsker af Fire Emblem-spil. Alt i alt er Fire Emblem Engage fuldstændig magisk spil med formidabel gameplay. Jeg kunne ikke lægge spillet ned, før det var gennemført, og jeg knyttede et bånd til mine karakterer. Ikke så meget på grund af deres personlighed, men på grund af rejsen, man har været på i de hede kampscener. Jeg vil ikke glemme de to nætter, hvor jeg sad op til klokken 4 om natten og sad og regnede den bedste rute ud og satte de mest passende karakterer i den rigtige retning. Det var intens. Og jeg mistede 3 på rejsen, som døde permanent. Og den del er hård, men giver så meget ekstra til spillet. Dette spil er et spil, jeg vil huske. Jeg glæder mig allerede til det næste spil i serien. Min hype for Fire Emblem er vokset. Jeg giver Engage en karakter på 9 ud af 10. Jeg vil sige sådan, hvis at historien bare havde været nogenlunde decent, og voice acting havde været decent, så havde jeg givet det 10 ud af 10. For det er virkelig, virkelig... Creme, da der creme af et spil. Tusind tak, fordi I har set den her video. Det er her var dagen for Nintendo Talk. Vi ses meget snart. Adios!